ernæringsmæssigt noget imod sig, fordi halsen faktisk vender forkert. Ja. Kan det det? Ja. Svanehals. Men den er sød. Den er skidesød. Den har altså virkelig charme. Det har den bare, ikke? Altså med den der lyse farve og krøller og snuder og det hele. Og det kunne man ikke godt på filmen på for. Den er sød. Og den er sød. Jeg kunne bare godt frygte, at det var sådan en, der altid skulle have behandling. Fordi den har noget svamphalløj i jordlejet, og den har mug, kan man se på benene. Og... Ja, den er sartfuld. Ja. Den har noget alle vegne. Så... Men det kan altså også have noget at gøre med unghestens vilkår. Det kan det, helt klart. At den skal ind og stå på ordentlig boks og ud og gå på tørfold. Og Ja. det er der jo på Vaskebjerg. Men jeg kan sagtens følge med dig. Men den er også meget lys. Den er næsten helt lys nede i bunden af pelsen. Nu bliver du også filmet. Den er fin, hva'? Ja. Det er